Velkommen tilbage til Cassiopeia SMP's fantastiske julekalender. Whoop whoop. Så det er nemlig den 8. december, og glædelig 8. december. I sidste afsnit, altså den 7. december, der lavede LeBron den her fantastiske snemand, som ser rigtig fancy ud. Og ellers har vi også julemanden og juletræet herover. Men ja, det er simpelthen på min tur. Så husk at smide like, hvis I nyder de her julekalender episode op. Fordi vores likes er droppet sådan lidt siden vi gik i gang. Så hvis I nyder de her episoder, så må I meget gerne smide et like. Fordi det betyder rimelig meget for os. Fordi vi bruger en del tid på julekalenderen her. Ellers så synes jeg lige, vi skal tjekke mit fantastiske juleoutfit ud. Det er simpelthen mig, der er Santa Fred. Og jeg har en mega detaljeret hue på. Og så resten af min af skinnet her, det er bare helt rødt. Fordi at jeg ikke er så villig til at lave skins. Men planerne for dagens juleafsnit er simpelthen, at det her træ, det er jo alt for lille til alle de gaver, som Santa Fred han kommer med. fordi at nu er der nok nogen, der tænker, ja, det her træ, det må jo være nok, fordi at det er jo sådan rimelig stort og sådan noget. Men rent faktisk, så er vi jo simpelthen 18 personer på serveren. Hvilket vil sige, at hvis vi sådan skal have 3-4 gaver hver og mere, så begynder det at knibe med at have plads til alle gaverne her. Så planen er, at jeg skal have bygget et lille rum, underjordisk rum, hvor at der kan opbevares gaver til hver af spillerne. Så ja, jeg vil komme i gang med at arbejde på det, og ellers så tror jeg, at vi kører en lille timelapse her. Så hvis I nyder timelapses, så også husk at smide like. Efter den timelapse, så kan vi lige så stille gå herned mod, altså her ved siden af juletræet, så kan man gå herned, og så er der en lille indgang ind til det her gaverum. Og jeg mangler nogle få små detaljer for at være færdig med det. Vi mangler at sætte noget cracked og noget mossy ind i det her. Bare lige for at gøre det sådan lidt mere spændende at se på, end bare de her standard... Hov, der mangler en fence der. Har vi en fence? Det har vi. Men ja, det, så jeg har som sagt lige bygget det her, og jeg synes sådan set, at det blev meget
vellykket. Jeg synes ikke, at det er blevet direkte en fiasko. Så I må meget gerne smide en comment, om I kan lide det her build. Fordi jeg kunne godt tænke mig at høre jeres mening omkring det. Og så var der en anden ting, ja, som I også godt måtte comment lidt med. Og det var blandt andet, hvad vi kunne gøre bedre med sådan en julekalender her. Fordi at vi vil som sagt gerne hele tiden udvikle os og lave endnu bedre videoer. Så kom gerne med nogle forslag til hvordan vi kan gøre det bedre. Nogle af jer kan måske se at jeg har sat chests herop. Og det er nok noget storage. Så kan man eventuelt putte en item frame derpå med sit navn i. Og så er det til og fra kort. Så er der selvfølgelig også hele det space hernede, man kan sætte gaver på og det hele. Og så vidt jeg har talt, så skulle der meget gerne være... så skulle der meget gerne være 18 pladser. Det burde passe. Så jeg mangler bare lige at sætte nogle skilte på og så videre. Men ellers så tror jeg, at jeg kommer til at efterlade mine ressourcer. Altså alle dem her oppe i chestene. Sådan så at man kan få noget wood og så lave nogle kister og sådan nogle ting til gaver. Vi har da glemt at tage texture pack på. Sådan. Det var der ikke nogen der så. Vi mangler også en pumpkin her. Det kunne vi lynhurtigt lige rette. Sådan. Men ellers så så tror jeg at vi snart er ved at være færdige med det. I hvert fald. Og så håber vi at der kan blive fyldt op med en masse gaver hernede. Som vi så kan åbne den 24. Og Ellers så vil jeg meget gerne smide nogle idéer til julegaveønsker til alle os casuopæer. Fordi at vi er nok nogen der er lidt blanke når det kommer til det punkt. Men ellers så klarer vi det nok. Fordi at man kan altid finde på at give et eller andet her i Minecraft. Men ellers så tror jeg rent faktisk at det her var alt for denne episode. Hvis I er nyt og se med, så husk at smide et like og smide en kommentar med noget af det, jeg lige har sagt en lille bitte smule om. Og ingen spoilers. Men ellers, så tror jeg, det var alt for den her. Husk at subscribe til kanalen her, og fordi der kommer højst sandsynligt mere julekalender, og der kommer højst sandsynligt også flere fede Cassiopeia-event-videoer, ting. Så husk at subscribe, og ellers så siger jeg bare, hej hej. Jeg er Santa Fred. Duk. Kom igen, julemand deroppe.